bam. Nå ja, for satan. Det er jo den første advent, det er den 1. december. Og det betyder, det er den første episode af min serie. Fra den 1. til den 24. december er det en mission for mig at uploade en video hver eneste dag. Og jeg håber, det lykkes, og jeg håber, I kan hjælpe mig med det. Fordi hvis I har nogle idéer, så må I meget gerne smide en kommentar med det samme. Som I kan se bagved her, så har vi fået sat juletræ op, og der er en masse gaver nede under det, og tusind tak til Coolshop for ligesom at sponsorere de her gaver her. De har ligesom valgt at sponsorere de her gaver her, som sagt, fordi jeg kommer til Coolshop GGV den 25. januar fra kl. 13, og så bliver der en times tid eller to, hvor I kan komme til at møde mig. Så den 25. januar næste år, der kommer jeg til Coolshop GGV i Aalborg i Gigantium. Og husk nu, at I stadigvæk kan gå ind og ønske jer sådan en mega fed Hype It Up t-shirt. Link i beskrivelsen til alt mit merchandise, og der kommer også hoodies, og hvis man bestiller dem nu, når de er kommet inden den 16. december, så I får den i julegave, eller bare få en mega fed hoodie her til december. Så link i beskrivelsen til det. I hvert fald, så skal det handle om, at vi lige starter ud med at lave en giveaway på 3 produkter hver advent, og det er til værdi af 1000 kroner, og det kommer jeg til at give ud hver advent i december, så følg med på den her serie, og husk at se med hver søndag, eller i hvert fald hver mandag, når der er advent, og der er så selvfølgelig søndag, jeg filmer den her dagen før, så det er lørdag. Men i hvert fald, det er den 1. december, og har 3 nice produkter her. I kan simpelthen vinde. Altså, der er en heldig, der kommer til at vinde alt det her. Det er en mus, man kan vinde. Man kan vinde et tastatur også, sammen med det. Og selvfølgelig en musemod. Så alle de tre ting kan I simpelthen vinde. Så tænker jeg nok, hvordan kommer jeg til at kan vinde det? Ja, jeg laver som sagt en giveaway i den her video. Og for at deltage i den her video om de her tre ting, og der er kun én, der vinder alle de her tre ting den her gang, og jeg kommer til at give det ud 4 gange, så jeg har 4 sæt af dem her i alt. I hvert fald for at vinde det her, så skal like videoen som det første, og så skal vi selvfølgelig smide en kommentar nedenunder med begrundelse, hvorfor I skal vinde de her tre ting, og smid en jeres e-mail i den kommentar, og så skal I selvfølgelig også subscribe til min YouTube-kanal. Husk at subscribe, tryk på klokken, hvis du ikke allerede har gjort det. Som det fjerde, gå ind og brug min supporter creator kode twits_max33, det står også lige her, twits_max33 i item shoppen, og som det sidste, gå ind og følg min Instagram, og så kan I deltage i den her giveaway. Hvis I ikke har Instagram, så det er også fair nok. Men i hvert fald, hvis jeg har Instagram, gå ind og smash et follow på min Instagram. Det sætter jeg i hvert fald pris på. Som sagt, hvad synes I omkring det her juletræ? Og hvad synes I om den her nye serie, der kommer her i december her, med en masse fede advents giveaways? Hvis jeg er rigtig gavehumør, så kommer jeg også til at give V-box ud. Men nu må se, hvor søde I er, om I fortjener nogle V-box. Det ser vi på i hvert fald. Det kommer an på, hvor mange der bruger min supporter creator kode twits_max33. I hvert fald støt kanalen ved at købe merchandise, og så tænker jeg, at vi hopper ind i Fortnite og ser, hvad der sker derinde. Så er vi kommet ind i Fortnite, og lad os se, hvad der er i news indtil videre. Der er ikke rigtigt, der er noget power leveling weekend, der er ikke ellers noget. Lad os se, hvad der er i item shoppen. Vi har... Holy shit! Den æder med mig aggressiv. Vi har et nyt skin her. Pretty dope, især backblingen der. Pickaxe der. Vi har det skin, det har jeg i forvejen. Så har vi det her skin her, det har jeg været i itemshoppen. Så har vi hele det her sæt her for 1600 V-Bucks. Det er fandme alligevel et rimelig sindssygt. For 1600 V-Bucks kan du få alle de her ting her. Det er altså et ret godt tilbud, og husk, I kan støtte mig ved at bruge support og creator koden twits_max33. Men vi har som sagt juleskinnet her. Og der er en masse juleskins, vi kan tage på. Vi har også det her juleskin. Hvad har vi ellers? Vi har også hende her. Jeg har også Ginger Gunner. Jo, vi har også hende her. Men i hvert fald så tænker jeg, at vi tager hende her på. Okay, det ser ud til, at der er en par stykker, der lander der. En under mig. Lad os bare gå efter toppen her, så få en chest. Ja, perfekt. En tag. Det går an. Det lød til, at han fik en shotgun. Shotgun ham dernede under mig. Minis også. Perfekt, mand. Det er det, jeg godt kan lide ved den der. Den er... Han fik så kun lige et lille hit ind på mig med sin pump. Det er godt at have tag i den situation som det der. Og vi har en mini der. Vi har en SMG også. Han
Blev lige one-tappet der, mand. Mega godt hit ind på ham. Død med tech. Hvis han har ramt mig, så havde jeg været død. Han var ikke dårlig, ham der. 4 kills. Han havde en pump også. Det kan godt være, at jeg skal hoppe tilbage til tag, fordi man kan få nogle hurtigere hits ind med tag. Hvorimod pump, så skal du ramme din skudagtig. Vi har en herovre. Spotter ham lige. Han burde være ret low, ham derovre. Han havde minis. Der var minis der. Let's go, man. Vi har den. Jeg vidste, der var en. Well played, man, for hans side af. Well played, man. Hey, man. Kan du høre mig? Hey, jeg kan yes, høre. Let's go, mig? Man. Ja, det kan jeg. Yes, let's go, man. Perfect. Jeg har ikke flere ripples, Max. Ej, rip, man. Jeg har ramt bunden. Og jeg lønner, jeg kunne kaste en efter. Er der overhovedet nogen, der er landt her? Jeg aner det faktisk ikke, at kigge, ikke? Jeg vidste ikke, at jeg så tillader det, Max. Det ser ikke sådan ud, faktisk. Det er lidt jægs. Åh, der er ikke! Åh, for mig! Han er 31. Jeg er bare over dig. Han er hvid, han er hvid. Okay, han har ingen ven med, der kommer der. Han er nede. Fik ham. Let's go, man. Grønager der. Jeg havde noget lækkeri af ham der. Så for satan. Okay, der er også et andet hold, der fighter efter dem. Har du nade så nade bunden, bro? Ja, men jeg kommer nu, jeg kommer nu. Den kan du skyde nu bare sådan her. Sådan her. Nu falder lort. Åh, han er inde her. Han er... Jeg skal lige have reloadet mine ting. Den der nade, han sidder inde der. Ja, godt. Ja. Okay, der er en eller anden over på den anden side, der bliver ved med at snipe efter. Pas på, over på den anden side. Jeg ramte ham. Han er ramt. Han er røget op til dig, Lol. Chancen. Jeg bygger mig lige hurtigt ind her og tager nogle minis. Der er også et andet hold, bare lige be careful. Det er lige, vi bare skal fyre lortet ned igen. Jeg har en RPG nemlig. Ja, jeg prøver at komme ned så. Okay, der var en, der døde lige foran den her. Åh! Nej, på mig! Nej! Fik den ene. Der er en på mig.
Kom 23. Og Nate, Nate, Nate. Har du kom ned til mig, hvis der er healing? Kan du komme ned til mig? Ah, jeg bliver skudt nu. Jeg prøver. Jeg er nede ved dig. Ja, ja, ja. Jeg er healing. Tusind tak. Ej, jeg kan slet ikke det noget, der spiller mig. Det går. Jeg fik begge to derop. Åh, det er jo ikke vores, den der. Han er ramt. Oh my god. Jeg havde ikke reloadet min SMG. Det er noget lort. Okay, han er finished. Jeg kommer bagfra. Oh my god. Han er ramt. Han er hvid. Fik ham. Puh. Sindssygt. Jeg har minis flere. Jeg tager lige hurtigt big shield her. Åh, shit. Holy shit, man. Hvad sker der for, at der er så mange folk? Jeg ved det ikke. Samuel er samlet i midten af det hele. Oh my god. Oh. Jeg kommer en mere. Er du ude? Nej, jeg er inde her. Jeg der er også fisk her. På mig! Åh, han kan dør. Han er ret dårlig der. Oh my god. Der er flere hold. Holy moly! Oh my god, man! Er vi sat med ramme der? Holy shit, man. Jeg prøver lige at se, efter han kan få dit kort. Do it. Det var sindssygt. Sådan der. Der er en trap der. Var det din? Det var ikke min. Jeg har heldigvis én fest, så det er ikke fordi... Oh my god. Jeg gør lige sådan noget styr. Oh my god. Oh my god, er det helt derop? Mener du det? Huh. Ekstremt. Okay, der er ligesom gang i den her. Big shield her. Og jeg har ikke problem med at... Fanden... Jeg skal over til farm, skal jeg ikke det? Jo, oh, gud. Shit, man. Er du syg, altså? Jeg havde med mig også hørt fight der. Kom, tror du det? Ja, det er det mest fucked up. Altså det der, den der fight vi lige var i går. Okay, det. Holy. Og de fighter derovre. Jeg tror ærligt talt, han er en af de sidste derovre. Der ligger bare en masse loot der. Der er meget lune. Ja. Jeg presser ham på den ene side. Frem trænden, han er blå. Der er to derinde. Han er hvid, mig! Let's go! Easy! Ej, mand. Ja, mand. Første game, første win, jo. G to the G. Det var sgu da ret nemt, det der. Men kæft, det er dårligt, mand. Ja, det er jo lige meget. Vi vandt. Er det? Jeg er bare ready up. Oh my god. Oh my shit, du gjorde mig bange. Ej, jeg får Nate, det er det eneste. Og der er kraftet min løn! Og jeg har en shotgun, Hvor er den henne? Nej, på mig. Lige. Hvor fanden blev den af? Der! Nice, godt spil. Det blev slået. Det er ret sindssygt, den her pistol her. Og der er nogen, der er heroppe.
Den ene er nede. Han er hvid, han er hvid. Jeg pikker ikke så. Nice, godt spil. Ej, du tog min pik, eller giv mig lige en second. Ja. Tak. Jeg fik også ham med. Bare ham, jeg fik. Nå. Var han på bund? Åh, han er hernede. Han er hvid, han er hvid, meget hvid. Han er 1 HP. Du skal bare pikke ikke sådan. Hvor mange shotgun skud har du? Jeg har... Jeg tager lige ham her. Oh, der er Nate. Nate, de kommer herop fra East. East? Der er en på mig, en på mig. Ja, jeg ser ham. Han er så low. Nice, godt spil. Er han på dig? Ovenover. Han er på mig, ja. På mig. Han er ramt tæt. Åh, nej. Jeg har ramt ham. Jeg har laser ham 2 gange. Jeg bliver skudt nedefra os. Nedefra. Jeg er 0 max. Ja, ja, ja. Åh, jeg blev... What? Han one-tappede mig. Han tog mig i hovedet. Han tog... Kan du bygge mig ind her? Så han ikke skyder mig? Jeg har ikke nogen max. Åh, shit. Åh, han tog mig i hovedet med sniper. Nice, nice. Nice! Hvor du vil, hvor du vil. Jeg har ikke nogen mats. Det er lidt YOLO. Jeg kan få flere. Jeg siger, hvis han... jeg tror godt. YOLO, YOLO. Åh, de har ikke set dig, de har ikke set dig. Hvad? Han er hvid derovre, hvid derovre næsten. Næsten hvid, næsten hvid. Åh, jeg blev skudt på Max, jeg har ikke nogen mats. Ja, kom, kom, jeg dropper her. Jeg er inde, jeg er inde. Stop. Ja. Han er 1 HP! Oh my, oh my! Ja, ja. No. Nice, godt spil, godt spil. Wow, du er så hjernedød, du er. Holy moly, holy man. Det er så vildt spillet, der. Sindssygt. Holy moly! Jeg ved ikke, hvordan vi overlevede det der. Jeg forstår det ikke. Vi burde ikke overleve det der, det mener jeg. Overhovedet ikke på nogen måde. Og jeg bruger pump, jeg kan... Det gode ved det her, det er, at man ikke bare kan, man kan ikke finde healing. Man skal faktisk skyde folk for at få... noget. Lol, jeg fandt et big shield. Hvad? Ej, det er også det. Hvad, man kan ikke finde healing her. Oh, what? Jeg fandt et big shield. Ej, jeg mener det. I går, der kunne man ikke engang tænde for bålet eller noget. Ej, ja, det æder man med bugget. Det kan simpelthen ikke passe. Så finder jeg et big shield. Når man snakker om det, det er så dumt der. Jeg hørte nogen skyde med shotgun. Jeg tror, det er hernede. Er det ligner, det gør det ikke? Ja, det er det. Det er der noget. Han bygger op der. Han går ned. Han er vand. Vand, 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 vand. Du har high ground på. Jeg kommer nu. Han er inde her. Ja, jeg ser. Han er ramt 22. Han er hvid. Han er næsten hvid. Og han lige sat en trap. Oh. Oh my gosh. De bygger op her. Jeg prøver at bygge op. Bygger de op? Ja, de er over mig. Eller jeg over dem. Okay, jeg... De er hernede. Er pas på... Jeg bliver skudt fra en anden side også. Jamen, jeg prøver at finde ud af, hvor han er henne. Der er ingen ned her ved vandet. Ned vandet, han er hvid. Han er 1 HP. Han er 1 HP. Pas på... Der er en her på også mig. På... En på her også. Pas på op også. Vi bliver skudt ned. Han er 1 HP her nede til. Jeg blev skudt på. Det er mig, det er min nades. Åh, oh, shit. Bare kom ned måske. Fik en. Okay, hvem er den fik du? Der er en her også. Ja, hej. Han er hernede på mig. Kommer. Han, er du på mig? Ja, han prøver at komme op, han prøver at komme op. Og jeg ser om han er her, han er helt oppe i bunden, eller oppe i. Fik ham. Sindssygt spillet, Max. Der er blå A'er her. Jeg har blå A'er. Okay, det er her til sidst. Det er bare third party, I ved. Og er han pushet derovre? Jeg tror eddermem, de pusher. Og han er ramt 3 gange 22, ramt for 60 derovre. Jeg nader ham. Det er, han er sniper. Okay, de nades der, de sidder overhovedet ikke, som de skal. Ej, det er jeg ikke. De sidder lidt bedre.
Hvad ud, så bygger han lige bag sig med chancen til. Åh, han er laser, ham den ene. Fisk. Ja, det ved. En ned. Jeg kommer med dig. Pas på, at det bliver skudt et andet sted fra os, tror jeg. Der er ingen hernede. Ja, der er også en her. Hvad, hvordan er du død nu, dog? Jeg fik en her. Jeg fik også en her. Hallo? Pas på, der var en trap et eller andet sted. Det var nede af mig. Er der flere, tror du? Jeg synes, jeg kan høre ikke. Jeg prøver lige at... Nate, det er mig, der nader. Nej, hør op. Der er ingen her på et eller andet sted. Jeg nader bare alt lortet til. Hvor det skal ned? Ja. Jeg tænkte godt nok. Jeg synes godt nok. Jeg ved bare ikke, hvor fanden han... Det er sindssygt loot her. Okay, det var rent blå, mand. Let's go, mand. Og vi er også bare midten i zonen nu. Ja, selvfølgelig. Oh, der er nogen, der fighter derovre. Er du klar? Ja. Imagine. Bare lige at få. Der er i hvert fald to hold, to der fighter mod en dernede. Et eller andet. Okay, nu prøver de snipe. Nå, nå. Prøv at tænke, hvis Harpoon Gun kunne skyde så langt, så bare lige tage fat i dem helt herfra. Bare tage fat i dem. Bare sådan. <whoop. laughs> Ej, det ville også være for sindssygt, hvis det var. Det er fandme væk langt. Og... Han ramte under du ramte. Ja, nice. Jeg så godt det. Han prøvede lige på at snipe mig, og han kan ikke få healing alligevel. Så det er... Han hopper ned. Ja. Er det der? Vi skal bare over den. Oh my god. Åh, en laser dernede. Ja, og de fik ham. Han der, de hvide. En ned. Er ikke over dig? Han er nede. Sådan er der op til dig. Jeg ramte ham. Og hun, han er ikke high mere, han er hvid. G to the G, var det den sidste spiller, mand? Så er det nemt. Let's go. Easy peasy. Nå, to wins, mand. Nemt. Ja, yeah, så gør vi ligesom det. Kan vi få lidt hype i den chat? Du vil lige få noget hype, mand. Mm. Jeg vil sige nemt. Tak for Gamesmark til. Jamen selv tak, vi snakkes. Det gør vi 100%. Yes, see ya, man. Okay, folkens. Hvis I kunne lide den her video, så husk at droppe et like, smid en kommentar nedenunder, og deltage i giveawayen på en masse lækkert gear. I hvert fald, vi ses i min næste video. I må have det, som I ser ud. Peace out. Okay. Max again, yeah. Max again, yo. Er vi enige eller hvad? Det er Max again. Er vi enige eller hvad?